Så er han med dig. Ja, det er min. Han er i mere om i skov. Hun skal have mere hoved. Jeg ved ikke, hvad det går med ham, men det er. Sådan, hvor vand var han, sagde han. Kom, man. Nummer 13. Hvad? Ja. Det var bange til, det var ikke noget set. Det var så, at jeg bare tænkte på de her høje kæde på skiven. Ja. Her skal jeg mod mere. Prøv at se, det er mere. Det var ikke bare for sådan noget, jo.